Hej, mit navn er Martin Scharling, og vi skal lave sådan lidt snyd til dem, der er nybegynder på Harbo. Lad være med at gøre det. Så her i starten skal vi, eller jeg skal også lige sige, at Palle 50 er en af mine venner, som der skal spille skuespiller i det her show her. Så hvis han lige smutter til rummet, så skal vi så skal vi vise jer noget, der hedder jobsnyd. Så vi går til samme rum som Palle. Og hvad er koden? Så vi hopper lige til rummet. Det lyder meget godt. Vi kan få en 10 mønter per minut. Og så vi kan få dem. Det lyder jo genialt. Så det vil vi jo rigtig gerne have. Eller jeg. Så han siger, at jeg skal give en ting. Hvad som helst. Vil du have et job? 10 mønter i løn? Ja, det lyder fint. Det vil jeg rigtig gerne. Så det koster bare en ting. Okay. Ja. Hvad skal vi give? Vi giver den her lille ting. Det kan vi simpelthen få 10 mønter for. Så det lyder jo så rigtig fint. Hov! Jeg blev kigget. Ærgerligt. Jeg har mistet en ting. Stort. Sur røv. Det er ikke godt. Ja? Nej. Så det er en af de ting, som der er rigtig irriterende. Så det skal I heller ikke gøre. Hej og velkommen tilbage. Nu skal vi så vise jer det, der hedder hurtigt snyd. Og det går ud på, at jeg vil bytte med ham en HC for 10 mønter. Så ja. Jeg spørger ham. Vil du en HC for 10 mønter? Spørgsmål. Det vil han rigtig gerne. Så det er jeg meget glad for. Så nu prøver jeg at bytte med ham. Men vær hurtig. Okay. Vi bytter. 10 mønter. Så. Nu må han gerne snart se den hos en. Nå, okay. Så vi prøver at bytte igen. Okay, han siger, at det lækker. Nå, men det var ikke godt, så må vi prøve igen. Det lyder meget fint, jeg kan få den der hossesofa. Men han siger hurtigere. Vi prøver igen. Nå, så siger jeg 10 mønter for HC. Det lyder jo vældig fint. Så, hurtigt. Nej! Damn! Det var ikke nogen HC. Det var en tikkevægplante. Ja, den kan man også komme ud fra. Så, lad være med at hoppe på den. Hej og velkommen tilbage. Nu er der også det, der hedder casinosnyd. Det er jo ikke alle, der snyder. Men visse kunne godt finde på det. Jeg satte en HC. Så spørger vi vinder på HC. Vind 2 plus back. Det lyder vældig fint. Jeg giver den. Og så skal vi jo spille om. Jeg siger 13.
Og nu gik han så. Så han har altså fået min HC. Desværre. Tak for i dag. Det var alt for den gang, som vi vil vise jer til dem, der lige begynder på Habbo. Lad være med at gøre disse ting, vi lige har vist. Der er mange, der går ud for dem. Så lad være med at prøve det. Tak for i dag. Og filmen blev lavet af Martin Charling og Patrick Skov. Hej hej.